Jeg hedder Patrick Biscott. Jeg har skrevet en bog om mine oplevelser før, under og efter 22. juli 2011 på Ytøjer. Du vil få indblik i mit liv både før og efter tragedien på Ytøjer. Bogen vil hjælpe dig og andre med at forstå, hvad en terrorhandling gør til personer, når de har oplevet en. Det hele begyndte med, at min mor sagde, at jeg skulle skrive en bog. Hvorfor, tænkte jeg længe over. Indtil jeg begyndte at skrive, og det blev mere og mere synligt for mig selv, hvor meget jeg egentlig behøvede at snakke om mine oplevelser på Ytøjer. Der er over 500 AUF'ere, som er kommet tilbage levende fra Ytøjer, og hver eneste har sin egen historie at fortælle. Dette er min. Jeg håber først og fremmest, at bogen når frem til så mange som muligt, og at den kan være lige så meget hjælp for dig, som den er for mig. Jeg håber, du finder svar på dine spørgsmål, og at du får lyst til at læse den, om ikke andet, fordi du er nysgerrig. Tak for, at du vil læse min bog, og tak for, at du lytter.